Vi skal til Zulu Awards, og vi er ved at blive gjort klar heroppe hos Glow Repeat, fordi vi skal på den røde løber, men altså lige nu er det kun mig og Laura. Ja. Hvilket er helt atypisk, at Laura kommer til tiden. Men Julia svarer ikke på mine beskeder. Og det er meget mærkeligt, fordi hun er en halv time forsinket. Er det så meget? Ja, det er det sgu. Prøv at tænke på, så lang tid vi normalt venter på dig, Laura. Kan du lige tænke på dem? Ah, det var bare for sjov. Fuck, jeg er så smadret. Jeg synes, jeg gider ikke. Det har bare været den fucked up mest lortede nat ever. Jeg har bare haft sådan en lille tyran, der synes bare ligger sådan her. Fucking skræd mand i hovedet. Jeg er ved. Jeg synes, jeg har så fucking meget kvalme, og jeg kan ikke mere. Undskyld, det er bare hej, det er helt fucked. Jeg har været sådan, prøv hvad skal jeg gøre? Hvad kan jeg hjælpe? Jeg har ligesom fucking gjort alt. Jeg har skiftet, jeg har givet mad, jeg har givet vand. Jeg har fucking bare skræd. Bare sådan her. Skrig. Ah! Fucking, du vil slå en eller anden ihjel. Hej, jeg hedder Julie. Jeg er faktisk meget rar. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal klare den her aften, mand. Du skal have noget vand. Skal jeg have noget vand? Hvad skulle vand hjælpe, Laura? Jeg ved ikke, hvad vand skulle hjælpe. Du skal have en kop kaffe, en stærk kaffe. Ja, kan jeg ikke få noget kaffe helt seriøst? Det vil være virkelig fedt, mand. Og så skal du have noget... Fuck! Kærlighed. Er han ved at få tænder, skal? Han er ved at få det hele fucking pakken, ikke? Seriøst. Og der er fucking nogen, der vælger at få to, ikke? Jamen, hvor dum kan man være? Sådan har du det. Det har jeg altså, da. Det bliver da pisse dejligt på alle mulige måder. Oh. Men det bliver kraftet med os nederen. Shit, mand! Jeg kan ikke køle ham ud af vinduet, men seriøst, du kan fucking selv hoppe ud af det lort vindue, ikke? Nej, det synes jeg ikke, du skal gøre. Nej. Han ved jo ikke, han gør det, skal jeg. Nej, Laura, jeg er godt klar, han ikke fucking gør det med vilje. Altså, ikke? Tak, børnepsykolog, ikke? Jeg har alt muligt lækkert med til dig, og jeg har gjort klar til dig. Der er noget kava, og Laura, vi tager alle sammen et glas kava i dag, ikke? Jo, er godt, og Troels for os et. Og jeg er flødeboller, fordi du elsker flødeboller. Ej, hvor er det leksikon. Må jeg selv vælge, hvad er det med? Er det? Jeg har tålet det. Ej, de er da gode. Ej, prøv lige at dufte til det. Det er sådan noget, det dufter bare sindssygt godt, det der kan. Ej, undskyld, jeg kunne ikke lade være. Det kunne ikke lade være. Vel, du havde brug for en flødebolle. Det er klart for Zulu Awards. Så er det helt godt igen. Julia flødebolle. Nå, det troede det til. Ja. Total optur over, at jeg kan være med. I skal ikke klippe mig ud eller sådan noget. Nej. Hej! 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 Hej, hvor hyggeligt! Hej, Emil, og tillykke! Vi filmer til vores... Nå gud, er det NIPS-kanalen? Ja, du er med! Så jeg med? Ej, hvor fedt! Det ryger direkte på nettet. Ja. Nu spørger jeg bare helt nysgerrigt, hvordan får man det til at løbe rundt? Vi har fået skaffet en sponsor, faktisk, og nu er vi ved at få nogle penge ind på os. Ja, vi ved! Nå, okay! Ja. Vi er ikke helt sikre på, om det er, fordi det er noget med en reklamefilm og reklamerer for sådan et produkt, og... Hvad er det for et produkt? Det er sådan et bæredygtigt olie, som sådan, det er jo en sindssygt god måde at tjene nogle penge på, ikke? Jo. Jeg er bare lidt bange for, at vi sælger ud. Det er da lige meget. Det synes jeg altså ikke, I skal tænke over. Det er jo dit ansigt, eller sådan. Det har vi jo i hvert fald bare snakket om, at det... Nå, ja, men det er vel det, man kan bruge det ansigt til. Alle laver det, jeg er faktisk nødt til. Det er ikke for at være... Nej, selvfølgelig. Ja. Sådan, som vi siger. Eller... Fedt, mand. Det var præcis, der hun sagde. Fuck up, Tom. Hæft, jeg smadrer, mand. Du fik også rimelig meget at drikke over. Ja, jeg var skide. Jeg var lidt misundelig på dig. Jeg har jo mange tømmermænd, det kan jeg ikke have. Vi tager revanche. Så snart baby bobber, ikke? Du skal lige have en salat. Øj, jeg har så ondt. Jeg bliver nødt til at tage snart til hjemme. Prøv lige at mærke. Okay, det er det. Ej, det er nu, du bare skal ud og flaske. Hvis det var mig, ikke? Bup, nedringet. Ej, for de er helt blå. Ej, jeg har det så dårligt, mand. Shit. Ruben. Ej, hvor grineren. Tak for i går, mand. Hej. Ej, hvor godt sjovt. Godt stikker, mand. Ja. Du er lige på vej hjem, eller hvad det ja. Ja, du ser. Du er det samme på. Stadig. Det ser pisse godt ud. Var I med til? Du var sådan, ej, Jule, vi skal op og have drinks, mand. Og så shots, og det var pisse sjovt. Og det var... Men du mødte os Troels i går, tror jeg ikke? Nej, jeg var ikke med. Nej. Men det er til vores YouTube-kanal, som vi snakkede om. Det vi talte om der. Ja. Jeg tror, der filmer den. Det kan jeg ikke lige huske, men fedt. Ja. NIPS-kanalen. Det har bare printet sig så godt fast, de ting, du sagde. Ja. Vi har faktisk lige i morges, det første, vi snakkede om, var bare, hvor fedt det var, at vi lige fik snakket med dig i går. De ting, du sagde, var bare totalt spot on. Ja, virkelig. Lav den reklamefilm. Ja. Hvad har jeg sagt med reklame? Vi snakkede bare det der med, at vi var sådan et ret stærkt brand sådan, som skuespillere, så vi kunne godt tillade os at lave reklamefilm netop sådan derfor. Ikke? Jeg er helt uenig. Det er ked af, hvis jeg har sagt det. Jeg tror ikke, jeg har sagt det, var en anden, der sagde det. Fordi jeg har bare ret skarpe holdninger i forhold til det. Okay. I er slet ikke i en position, hvor vi skal lave reklamer. Det slider. Det slider helt vildt. Okay.
Det må I sgu ikke. Du har da selv lavet, har du ikke selv lavet? Ja, det tænker jeg også. Jo, jeg har lavet meget lidt, men det kan jeg også tillade mig, fordi jeg er et andet sted end jer. Jeg kan flere ting. Jeg er komiker, men jeg er også anerkendt skuespiller. Jeg har jo lige sådan haft den her tredimensionelle karakter Olav i Shit Happens, ikke? Ja. Så hvor man virkelig gennem 5 sæsoner virkelig kom i bunden med den her karakterudvikling. Har I lavet 5 sæsoner noget? Der var mange andre, der også havde nogle kommentarer, Jonathan og sådan noget, men det er bare sådan, de ting, du sagde, var bare totalt spot on. Nej, det må I fandme ikke gøre. Okay. Det slider helt vildt for jeres brand. Okay. Og det har I ikke råd til. Hvorfor har du solbriller på? Jeg kan råde sgu alle menneskerne, du ved, de sådan hele tiden. Det bliver bare meget. Så. En gang kunne I måske tillade det, men nu er I jo et andet sted i livet. Er du gravid? Ja. Jo, det er jeg. Det er jeg. Ret gravid. Ret gravid. Ja, flot. Tak. Jeg kan simpelthen ikke huske, at vi har snakket sammen. Det er jeg ked af. Og det var fedt, hvis I ikke lagde det her op. Jeg vil rigtig gerne ikke med i det der dips. Okay. Ej, Det kan jeg faktisk næsten ikke overskue, det der. Det er bare, jeg kan ikke overskue at få taget et billede lige nu eller andet. Nej, det gælder ikke. Jeg er simpelthen for smart. Du har mindst solbriller på. Ja, jeg ved det godt. Hej, Pia. Hej. Vil I svære om noget? Ja, jamen, det er mig, der tænker som mor. Så jeg kan se det i julekalenderen. Men jeg håber, du ikke vil tage et billede af os. Ja, selvfølgelig. Jeg er rigtig god i Valencia-filteret. Ja. Okay. Tak. Selv tak. Vi ses så. Tusind tak. Selv tak. Hej. Nå, så det var bare... Ja. Vil I også have et billede? Ja. Det vil jeg da gerne have. Det kunne da være fedt. Er det okay? Ja. Så... Tak. Ha' det godt. Jeg sender det. Hej. Det behøver du ikke.